venligst op med at klappe af dig selv. Hvad mener du om din nye bog, hvis du selv skal sige det? Er den bedre end din sidste bog, eller er den dårligere end dine tidligere værker? Hvordan vil du måle dem op mod hinanden? Det var et spørgsmål. Jeg forstår ikke, hvorfor du ikke vil svare på det. Det er et meget ligefremt spørgsmål. Hvem tror han er? Altså, spørgsmålet er jo absurd i sin natur. Det er kunst, vi snakker om. Jeg har skrevet i 36 år nu. Min første roman udkom på Borgens Forlag. Og jeg mener ikke, at man kan vurdere dem mod hinanden. Jamen, du prøver jo ikke at vurdere. Nej, det gør jeg ikke. Det er bevidst. Jeg har aldrig prøvet at sætte kunst op på en pedestal, så at sige. Jeg prøver altid at have en helt naturlig tilgang til. Du er fantastisk. Tak. Det er også, hvad folk fortæller mig hele tiden. Men det kan jeg jo ikke lade mig at stige til hovedet som sådan. Nej. Ja. Okay,